hej til vores hovedperson, Frederik. Frederik har lige afsluttet HHX, og Frederik er fyldt med gode idéer. Han har startet sin egen virksomhed og er nu klar til at offentliggøre den for sine potentielle kunder. Frederik skal til at promovere sin virksomhed til konsumenterne, men kapitalen er lille. Det er her, vi kommer ind i billedet. Men hvordan kan vi hjælpe Frederik? Markedet er en stor størrelse, og det handler om begrænsninger. Frederik er usikker på, hvordan reklamen skal udspille sig. Skal den være tryg, gennem de sociale medier, eller starte i de små med en folder? Nu er det, vores kompetencer spiller en rolle. Vores vision er at hjælpe folk, ligesom Frederik, på rette vej. Vores måde at differentiere os er ved at analysere og vurdere markedet og Frederiks segmenter. Ydermere vil vi undersøge Frederiks interne og eksterne forhold for at finde hans konkurrencemæssige fordele og position, da de skal have den centrale plads i hans fremtidige reklame. PR Advertising tilbyder rådgivning i forhold til markedsføring og er klar til at hjælpe netop dig. PR Advertising keeps your company rising.